Lars Folmer, du har besluttet ikke at genopstille til hovedbestyrelsen. Hvorfor har du egentlig ikke det? Jamen det er egentlig primært på grund af manglende tid. Jeg har været rigtig glad for at være med i hovedbestyrelsen. Meget af de ting, der foregår, synes jeg har været meget spændende. Og det har været interessant også at få lov til at være med til at sætte sit præg på fremtidens badminton. Så det er primært på grund af manglende tid, jeg har valgt at sige fra. Jeanette Lund, hun erstatter dig. Har du nogle gode råd at give hende med på vejen? Ja, jeg vil sige, det er jo bare med at klø på med krum hals. Nu ved jeg, at Jeanette, hun er en pige med ben i næsen, så selvom hun kommer til at være ene kvinde i hovedbestyrelsen, så er jeg sikker på, at hun skal nok klare det. Tak skal du have. Held og lykke. Tak.